Velkommen til denne læringsvideo. Den video der vil vi gennemgå det at modellere med masseværktøjerne og hvordan vi anvender og kan bruge masseværktøjerne i den tidlige fase eller til at lave en speciel geometri. Vi står ude i vores 3D view og vi går lige op under home og så slår vi lige vores workplane til sådan så vi kan se hvor vi modellerer fra. Så går vi op under mass og så vælger vi in-place mass, sådan her. Og vi kan bare kalde den mass 1 den her gang. Så kommer vi ind i, hvad kan man sige, massefunktionen. Og herinde fungerer det på den måde, at først så vælger man, hvilken form for geometri man har tegnet på sit workplane. Lad os så bare tage en firkant for at holde det lidt simpelt. Og her kan vi se vores workplane. Så nu tegner vi simpelthen bare en firkant, sådan, og trykker Escape, sådan her. Så vælger vi vores firkant efterfølgende, og så går vi op under Create Form herop, og så vælger vi Solid Form. Når vi så har valgt Solid Form, vil vores geometri skyde en kasse op ud fra den definition, vi har defineret. Så kan vi efterfølgende gå ind og så skrive, at den skal være 20 meter høj. Tryk Enter. Sådan her. Og vi kan så også gå ind og lave voids på massen. Voids eller udskæringer skal ske, når det er sådan, man er inde i funktionen. Det vil sige, hvis det er sådan, at vi har trykket Finish Mass, sådan her, har vi ligesom afsluttet vores modellering. Nu har vi dog godt nok mulighed for at trække i kassen, men stadigvæk i begrænset omfang. Hvis vi skal lave en void, der tilhører, eller skærer noget ud i kassen, der tilhører kassen, skal vi ind og trykke Edit in Place igen, så vi kommer ind i selve funktionen. Herinde kan man så lave sin udskæring. Vi kan lige gå ind i vores front view her, og så vælger vi vores line-værktøj. Og vi kan lige sige set workplane, og så vælger vi vores facade. Og det kan I se her, hvis vi går ud her, og så siger set og show, sådan, så kan I se, at den blå flade, det er den, vi arbejder på. Vi går lige over i vores front view, og vi vælger line, og så kan vi tage og tegne. Hvad skal vi sige, 6 meter og et eller andet på 45 grader, sådan der, og kører det ned, sådan. Nu har vi tegnet en firkant, og nu vælger vi firkanten, og så går vi op i vores værktøj igen her, og så trykker vi Void Form, sådan. Nu vil den skære ud i vores geometri, og vi har mulighed for at ændre dybden, enten med at arbejde med pileværktøj, eller skrive målet hernede i bunden, hvis vi skriver 2 meter, sådan. Vi slukker lige vores workplane igen, så nu kan vi se, at den har skåret ud i vores bygning. Vi har efterfølgende mulighed for at gå ind og arbejde med de enkelte, man kan trykke på den, og så kan man selv vælge om, altså, ja, man kan justere dem, som man har lyst til. Man kan også gå ind og så vælge et punkt, det kan være hjørnet her, og så kan man trække det ud sådan, og vi kan gå ind og vælge det andet hjørne. Hov, det skal lige herind, sådan, og så kan vi trække det derud til, sådan. Så har man, mulighed for at skære forskellige former i sit objekt. Man kan også vælge at tage en linje, og du kan trække i din pil igen, og du kan gøre som du har lyst til. Du kan også vælge at tage et specifikt hjørne, sådan her, og så kan man trække det, som man nu har lyst til. Og så vælger vi Finish Mass. Nu har vi vores
vores hovedgeometri, og så kan vi gå ind efterfølgende ind og vælge en overflade, vi skal have på vores geometri. Her kan vi gå ind i Home, og så tager vi den her Curtain System, sådan der. Og så vælger vi en overflade, sådan her, og så siger Create System, sådan. Nu vil den lave et grid system, eller et curtain system, alt efter hvad vi har prædefineret herover. Så nu kan vi gå ind og så vælge at sige, at der skal kun være en afstand på en meter, sådan her. Og den der skal være 4 meter, sådan. Så vi apply, sådan der. Så kan vi se, at vores grid system det ændrer sig. Vi kan også gå ind og så vælge vores system, hvad det skal være bygget op af. Det vil sige, at lige nu har vi en solid plade. Vi kan gå ind og vælge, at det skal være glas, og så siger apply, ok. Sådan der, så har vi vores glas. Og det kan vi gøre på alle facaderne. Så vi går lige ind her og vælger sådan. Og så siger vi create system. Sådan der. Hvis nu man går ind og ændrer på sin form efterfølgende, sådan her, og går ind i Edit in Place, og så vi finder ud af, at vi gerne vil have ændret den, der ser sådan det ud, og så vi siger Finish, kan vi se, at vores grid-system det ikke har fulgt med vores geometri. Derfor så klikker vi på, hvad hedder det, vores geometri, og så trykker vi på Host Hub, sådan, og vælger elementet, og så siger vi Update to face. Sådan. Så kan I se, at nu har vores grid system, det har tilpasset sig vores form. Og vi har også mulighed for at gå ind og vælge en V-type. Det vil så sige, hvis vi går under Massing Site her, og så tager vi Wall, sådan her. Og så vælger vi en væg. Og så vælger vi, at den skal sidde på Finish Exterior, og så kan vi vælge vores, hvad hedder det, vores flade. Sådan. Og så kan vi se, at nu er der simpelthen placeret sig en væg. Så det er en hurtig måde at konstruere en bygning på i den tidlige fase for at få hovedgeometrien på plads. Det var lidt omkring det at modellere med masseværktøjer i Revit.